sige lidt om forfatteren Johannes V. Jensen, der blev født i 1873 og døde i 1950. Og han var dyrlægesøn og kom fra Himmerland i Nordjylland, men boede det meste af sit liv i København, når han ikke var på lange rejser i udlandet. Han var en meget rejsende menneske, og han brugte rejsen som sådan en livserfaring til at lære sin eksistens at kende, lære verden at kende og raffinere sit sprog. Man kan sige om Johannes V. Jensen, at den tid, han blev født ind i, det var den moderne gennembrudstid, som vi kalder det. Georg Brandes forelæsninger ved Københavns Universitet om det moderne gennembrud, naturalisme, realisme og at sætte problemer under debat. Og samtidig så brød han selv igennem i 1890'erne med sine første romaner og mindre tekster. Og det var den periode, man kalder symbolismen eller dekadancen. Og hans første romaner er meget præget af den her dekadente, livstrætte, næsten sygelige stemning og forfinede sensibilitet, der herskede i 1890'erne. Men Georg Brandes var hans første sådan store mentor og idol, som for mange andre forfattere i tiden. Man kunne lige så lidt som i dag dengang leve af at være forfatter. Så Johannes V. Jensen ernærede sig som journalist, skrev ved flere aviser og tidsskrifter, var også selv med til at starte nogle af dem, forsøgte også selv at lave og grundlægge en avis, det holdt en måned, men han var journalistisk i sin tilgang til det, ligesom Herman Bang, Sophus Clausen, Johannes Jørgensen og andre hans generationsfæller. Og så begyndte han samtidig at arbejde mere seriøst som forfatter. I starten skrev han en slags føljetoner på linjebetaling til aviserne, som var kriminalromaner, ofte meget blodige, drastiske og hårde, hvad der også var med til at forme Jensens i livet igennem ret brutale sprog og meget direkte tilgang til sproget. Siden raffinerede han det jo, og mest kendt er han jo fra omkring år 1900 romanen Kongens Fald, som er i den danske kulturkanon, og som jo bliver regnet for det 20. århundredes største dansk roman. Den blev kåret både af Berlingske og af Politikens læsere som århundredes roman, og den er jo skrevet på porten til det 20. århundrede. Men han har lavet en lang række andre ting. Meget kendt er han også for sine himmerlandshistorier, som er fra hans hjemegn, hvor han skriver om de mærkelige typer og det landskab, de voksede op i, som jo var hede og kun lidt opdyrket, og de sære eksistenser, som befolkede dette landskab og havde helt deres egen verden, og som Jensen så konfronterer, kan man sige, med en modernitet, et industrialiseret samfund, som begynder at vokse op omkring dem, og som han også selv var en del af. Johannes V. Jensen var ekstremt teknikbegejstret, selvom han kom fra det her jyske, landlige miljø, som var helt uden for tiden, så at sige, så var han meget optaget af den moderne verden og industrialiseringen. Han var til verdensudstillingen i Paris i år 1900 som korrespondent for Socialdemokraten, en avis dengang, hvor han skrev henført om maskinerne og den moderne teknik, de rullende fortorv, parisisk metro, der fik hele jorden til at gynge under ham. Der er ingen, der har skrevet så levende og henført og passioneret, ja, nærmest sensuelt om maskinerne, som Johannes V. Jensen har gjort det. Og da Titanic gik ned i 1912, var han dybt skuffet og skrev, at det var et mægtigt tilbageslag for teknikken, som han havde troet på, som del af hans egen fremskridtstro. Man kan sige, at der sker en vending i hans forfatterskab efter år 1900, og de her dekadanceromaner, dekadance-digte, han skriver om sindets knivsystemer og hans egen splittelse og selvopløsning, så vil han gerne være sund, om jeg så må sige, og forsøger så at forny sit forfatterskab og bliver darwinist, altså optaget af Charles Darwins udviklingslære, og ser mennesket som en del af den her udvikling, og så som sagt optaget af teknikken og alt det, der skal føre mennesket frem. Han forsøger at realisere et ekstremt maskulint ideal, mandsideal, og ser manden og det moderne menneske som det nye menneske, der skal præge det 20. århundrede. Men samtidig er han livet igennem splittet og har andre sider af sit væsen også. Også mere sådan poetiske, feminine sider, som han forsøger at undertrykke, som den her køllesvingende vildmand i det danske våben, som han selv kaldte det. Så det er ligesom to poler i hans liv. Den her poetiske, uhyre sensible,
nervebetonede side, og så det her mere brutale karaktermaske, jeg han forsøgte at iføre sig for at kunne realisere et nyt menneske og en ny litteratur til en ny tid. Han sagde selv, at han kun uenlig var forfatter. Han ville hellere have været noget andet. Polarforsker for eksempel. Han beundrede Knud Rasmussen, den danske polarforsker, afgrundsdybt. Og da Knud Rasmussen tog på den lange slæderejse Nordkalotten rundt, så at sige, så skrev Johannes V. Jensen efterfølgende, at han følte sig til intet gjort af Knud Rasmussen stod, fordi han jo selv skrev kæmpe romanværk, der hedder Den lange rejse, som sådan en darwinistisk udviklingsepos, men her var rent faktisk en mand, der foretog den rejse på tilbage til de oprindelige civilisationer og fulgte menneskets udvikling. Og der var han helt færdig. Han skrev selvfølgelig også med en vis portion selvironi, han havde også humor, men han følte sig til intet gjort af det her nye mandsideal, som rent faktisk gjorde alt det, han kunne skrive om. For han var jo et skrivebordsmenneske igennem sit liv, eller måske et menneske, der lå på ryggen og skrev på en lille tavle med en blyant meget tidlig om morgenen, så han kunne holde fri resten af dagen og gå i zoologisk have og se på dyrene og dyrenes forvandling og arterne og alt det, han var optaget rent naturvidenskabeligt var optaget af. Ja, hvis man skal komme med nogle meget markante nedslag i Johannes V. Jensens forfatterskab, så er det ud over Kongens Fald, så er det hans himmerlandshistorie, som jeg nævnte, som er en række fortællinger, der fortæller om hans egen livsbaggrund og hans forældres og bedsteforældres livsbaggrund på landet. Og de er bizarre og sjove og brutale og forfærdende at læse, og handler om trodsighed, der kunne være i de typer, og også deres trodsighed, der kunne føre døden med sig i flere af fortællingerne. Men de har et helt særligt sprog, hvor han blander sit eget rigsdansk med dialekt og gammelt sprog fra tiden, som gør dem enormt interessante rent sprogligt at læse. Og hvis man så skal pege på noget, så er det jo hans lyriske forfatterskab. Han var en af det 20. århundredes største danske poeter eller lyrikere, og hans digtsamling fra 1906, den der bare hedder Digte, eller vi kalder den Digte 1906 i dag, er jo en skelsættende bog, fordi han skrev moderne prosadigte. Det var han ikke den første, der gjorde. Det gjorde jo Hans Jørgensen også. I Frankrig havde de Charles Baudelaire som det store forbillede. Men Jensens meget rå, virkelighedsnære prosedigte på Memphis Station ved frokosten, Interferens og så videre, det er digte, som står som noget helt særligt i dansk litteratur. Det med, at de ikke var rimede, de var med vilkårlige linjebrud, ser det i hvert fald ud til. Og de havde en hverdagsnærhed og en virkelighedsnærhed, som man ikke normalt så i poesien. Der var ikke meget skønmaleri over dem, og ikke meget sådan, kan man sige, tillært romantisk følsomhed, men en helt anden form for moderne hypersensibilitet, som var i hans digte 1906. Personligt kan jeg også godt lide hans digte senere fra hans liv, hvor de bliver rimet og strofiske på en helt anden måde, hvor han også har skrevet pragtfulde digte. Han skrev nogle romaner og fra USA, hvor jeg gerne vil fremhæve en af dem, der hedder Julet, som er en fuldstændig ekstrem bog. Det er lige der, han vender om fra det her dekadente menneskesyn til at skulle dyrke det maskuline, dyrke industrien, dyrke det nye menneske. Og det skildrer han som sådan et dobbeltvæsen, der har en kamp igennem hele romanen om, hvem der skal have magten. En meget inciterende og meget, meget original og mærkelig bog, som foregår i Chicago i USA. Og så er der selvfølgelig, som jeg har nævnt, det han fik Nobelprisen i litteratur for, nemlig Den lange rejse, hans udviklingsepos, hvor I ser bogen Bræen, som ligesom åbner det hele, og hans sidste værk, der hedder Christoffer Columbus, er synes jeg, mesterværk og virkelig fantastiske bøger. Christoffer Columbus bliver en skikkelse, han følger i sit forfatterskab, som en mand, hvis længsel driver ham ud over verdens rand, så at sige. Han opdager et nyt land. I virkeligheden mente Jensen, han rejste efter en form for paradis, han aldrig fandt. Han blev dybt skuffet, da han kom og gik i land på strandene derovre ved USA. Den her længselsfigur, fyldt af verdenssmerte, er et identifikationspunkt for Johannes V. Jensen. Så det var nogle af skridtene i hans forfatterskab.